Anders, der er to kampe tilbage, og det spidser til. Er du nervøs frem mod de sidste? Nej, det er jeg egentlig ikke. Altså, vi har et par kampe, vi skal have spillet, og der skal vi bare give den fuld gas. Vi kan ikke rigtig gøre ret meget andet. Så nej, jeg er ikke nervøs. Jeg er spændt, og jeg glæder mig til at komme i gang, specielt på lørdag, som er den første kamp, vi kigger på. Og så håber jeg, vi kan lave et ordentligt resultat. Sidste kamp mod Dalum var ikke den store spilmæssige succes. Hvad skal I gøre til forskel fra den kamp? Nej, jeg synes, Dalum gjorde det svært for os også, men vi ramte heller ikke selv lige dagen, hvor vi havde flow i spillet. Presset sad der ikke helt, og man kan sige, at summa summarum, så vinder de jo egentlig, fortjent. Nej, vi skal se, om vi kan ramme dagen, og se, om vi kan kæmpe os til, at marginalerne ligesom triller vores vej. Du føler ikke, at spillerne vil muligvis opleve et ekstra pres på, at den her kamp den kan være meget, meget afgørende for det oprykningsspil, vi står overfor måske? Nej, tværtimod faktisk. For jeg synes egentlig, at nu har vi haft to kampe, hvor vi på papiret har været favoritter. Det er vi ikke på lørdag. Der er vi på papiret langt fra favoritter. Og den rolle må jeg varetage og påtage sig. Det tror jeg egentlig er sundt for vores drenge lige nu. Vi er i en situation, hvor vi måske ikke lige helt har kunne bære det her med at være favoritter. Så det her med, at vi lige pludselig kan være dem, som skal være, det hedder, som ikke nødvendigvis skal opnå et resultat, altså skal opnå et resultat, jamen det tror jeg faktisk egentlig passer os fint. Og så er jeg faktisk sikker på, at vi godt kan vinde over. Hvad skal I gøre for at overraske og vinde over? Ja, vi skal ture spille vores spil, vi skal ture og presse dem højt, vi skal ture og stjæle bolden fra dem, så skal vi ud og løbe med dem. I har været ramt af nogle skader og karantæner igen her, blandt andet Sebastian Sommer, der er ude mod Avarta, som er en vigtig mand. Hvad gør du der tanker herom? Jamen, der er bare andre, der må ind og spille, så er der andre, der må ind og vise, at de kan løfte opgaven, som Sebastian har løftet flot i løbet af året. Og det er jeg også sikker på, at vi nok skal få rettet til. Hvad har I haft fokus på i træningen op til kampen? Ja, vi har fokus på os selv. Vi har fokus på, hvordan vi skal spille, og hvad for nogle svagheder og styrker, som Avarta har. Så det har egentlig været en ganske almindelig træningsuge. Det er ikke fordi, der har været sådan noget ekstraordinært, men vi har selvfølgelig haft fokus først og fremmest på os selv, men selvfølgelig også de muligheder, som ligger i kampen.